Han kæmper for det. Jeg har aldrig set så mange problemer her på tønderne. Ja, så har vi vores amatør, striber, tommerik, in the G-string. Og vi har jo altså set ham nærmest nøgen flere gange, hvilket måske er lidt dumt, når man sælger netop kroppen som vare, når man er striber. Så er det ud på spinneren. Tro på det. Sådan der, det ser fint ud. Bro, nej. Indtil videre, han røget alle forhindringer på nær ved. Ej, det er fedt. Han er ikke, hvad han lever. Gud videre, man er så retningsblind. Gud videre, man er så retningsblind, også når han stripper. Man kan høre, hvor irriteret han bliver af det her. Altså, det er også 50.000 kroner, der gang på gang glider ud af hans hænder. Kom nu, Tommerik. Tredje gang af lykkens gang. Jeg holdt fast i den røde. Lige en krammer. Fantastisk! Hvor mange forsøg tror du, han får på balancerullen? 26. En job. Ja, han er ikke lige vant til, at stangen den ligger ned. Hold da ferie, mand. Han kommer virkelig... Og den står stille til sidst. Så mange forsøg har han haft. 5 minutter og 30 sekunder. Så er det ud på trampolinerne. Og tiden siger altså 5 minutter og 40 sekunder. Ja. Så er du da bare en madpakke derude, Tom Erik. Skal låne en krone til parkometeret, mand? Du står jo stille. Kom nu, Tommerik. Ho, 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 ho. Ho, ho, hvad er det? Jeg ved at ødelægge banen. Hvad sker der? Ja. Ja. Gud, der er lige så meget fart på ham, når han stripper. Ja, det vil jeg da ikke håbe, fordi så går det da forholdsvis hurtigt. Ja, der står mål derovre. Det er den rigtige vej. Kom nu afsted. Men du, den hopper ikke af sig selv. Stop. Så snart, så. 6 minutter og 17 sekunder. Tror du ikke, det er den langsomste tid, vi har haft? Ej, tag armene ned, Tommerik. Det ser dumt ud. Ja, vores svenske cykelbud, Felix, han skal altså slå en tid, der hedder 6 minutter og 17 sekunder. Som vi kan se her, har han jo været flyvende gennem hele dagen, og det er altså også det, der har gjort, at han er kommet i Wipeout. Zonen. Helt klart den deltager med flest sportslige egenskaber. Så får vi sat cykelbuddet i en arkiver med skub, og så er det afsted. Ui, han lander nærmest som et skotmissil nede i. Prøv at se. Siger det. God, god stil. Ja, så er det altså. Pas på, pas på. Det var elegant. God stil. Det havde vi ikke engang set komme. Og det er altså ham, der har øget sig gennem Super Mario. Han har spillet en masse Super Mario, så jeg tror der satan, så han er så god til det der. Allerede nu så er der gået 41 sekunder, og han er på vej hen mod spinneren. Det ligner en vindertid. Hvad er det for en tid, han skal slå? 6 minutter og 17 sekunder. Det burde være inden for rækkevidde. Og Felix, han jagter altså Tommeriks fantomtid, der hedder 6 minutter og 17 sekunder. Han skal se opad nu, fordi at det der spilder tid, og det gør han der. Sådan der. Meget, meget elegant. Det må man sige. Jeg kan godt se, at det cykelbud bliver med at gøre her. Jeg tror altså, han er over inden 3 forsøg på den der balancerulle. Lad os se en gang. 1 minut og 20 sekunder, siger det. Nej! Det var første forsøg. Så er der 2 tilbage. Hvis mine forudsigninger, de skal holde stik. Det minder lidt om Kanye West. Tiden indtil videre, den siger 2 minutter og 15 sekunder, og... Felix, der er endnu et styret her på balancerullen. Nu begynder han altså at styre på teknikken, så nu tror jeg altså, den er der. Næste gang er lykkens gang. Kom så, Felix. Nej! Og det betyder... han kom over? Ja, han kom over. Hvad siger tiden? Han havde simpelthen for meget fart på, til at han kunne nå at stoppe. Men tiden er cirka 3 minutter og 30 sekunder. Det er ikke nogen rigtig, rigtig god tid, men den er i hvert fald bedre end Tommeriks. Den var jo 6 minutter og 17 sekunder. Ja, nærmest det dobbelt. Så han har 2 minutter til at komme ind og trykke på knappen. Jeg tør godt sige... Nej. Det sagde jeg måske for hurtigt. Felix, han ligner et godt bud på en... taber. En vinder indtil videre? Ja, men han skal da i hvert fald ikke blive sådan der. Han har jo også haft ild i røven hele dagen, så det kan jo være, at han godt lige vil have slukket lidt af det nede i vandet. Sådan der. Ja.
Hvad skal vi sige? Kan han komme sådan der? Det er det, man kalder en... 22 sekunder. Og vi trykker der. 4.23 bliver tiden. Det er den bedste tid indtil videre. Og det er altså den tid nu, som vores danske faggerty fantastisk skal slå for at vinde Wipeout-zonen og de 50.000 kroner. Så har vi altså fået de første to deltagere igennem. Det har været rigtig, rigtig spændende indtil videre. Der har været gode stunts. Det har været lige ved at næsten, men vi har fået dem igennem. Først var det nordmanden Tomarek i den gule G-strengs badedrag, der kom i mål i en tid, selv min mor kunne slå, nemlig 6 minutter og 17 sekunder. Og dernæst så var det svenske cykelbud Felix, der var noget hurtigere i en tid, 4 minutter og 23 sekunder. Og nu gælder det vores dansende homo faggety fantastic, der skal danse sig igennem finalen i en tid, der er hurtigere end 4 minutter og 23 sekunder, hvis han vil vinde Wipeout og de 50.000 kroner. Og hvordan har du det så med at stå her? Jamen, jeg har det pisse fedt med at stå her, og så også det, at jeg er homo. Altså ligesom for at kunne vise, hallo, er bevist, vi kan ligesom også. Så er det altså ved den danske deltagers tur i Wipeout-finalen. Så er jeg fandme nede med klar, mand. Faggety Fantastisk, vores lille dansemus, der er god til at shake sin booty, har faktisk lavet nogle helt fantastiske præstationer. Ikke mindst på sweeperen og kvalmekarusel, hvor det gik rigtig flyvende. Lad os se, hvad han har at byde på, og man kan vinde de 50.000 kroner. Afsted, du. Og det er altså en tur eller land, jeg man set med glemme det her. Sådan der super crawl, godt tempo på ham. Ja, det er der faktisk. Så er det bare op til de rullende tønder. Og der er altså rigtig, rigtig god luft op til den første tynde. 1, 2. Og 3, og så stopper de. Ej, hvor er det fint. Og det der kraftspring til sidst, det er rigtig, ja, det er godt reageret. Det er ikke nemt at hoppe i en våddragt. Nej, jeg ved ikke hvorfor, når I ser de her billeder, og den her tynde dreng kommer jeg altså til at tænke på den danske film Klatretøsen. Ja, det er ikke helt skævt. Kom så, bagger de tro på det indtil videre, så ser tiden rigtig, rigtig fint ud. Der var den første. Hold nu fast i den runde pit der. Og før der sagde jeg jo, at vores svenske... Nej. Kom så, Faggety. Som jo altså ligner lidt. Nu skal du bare blive liggende, Bas. Du har kaldt Felix. Ja, det må man sige. Indtil videre så den tid, han jagter. Det er Felix' tid, der hedder 4 minutter og 23 sekunder. Nej. Det betyder jo nok, at hans vinderchancer kan være tabte. Det er jo simpelthen så ringe. Nøj. Nej, hvor er det ærgerligt for fanden. Han er i hvert fald tilbage på spinneren, og man kan se, at det er en meget, meget træt bøsse, der står der. Nu skal han hen på balancerullen. Og han kan altså stadig nå det. Han skal bare over i første eller andet forsøg. Kom nu, Faggety. Du kan godt det her. Tro på det, Faggety. Du kan stadigvæk nå det. Nej! Kom nu, skynd dig op. Nu skal han altså over for at nå det. Sidste chance, hvis du skal have en chance for at vinde 50.000 kroner, så er det nu. Kom nu, Faggety. Og den kører langsommere. Tro på det. Sådan der. Ui, og han bliver stående. Det er meget sjældent, vi ser det. Nu er der altså lidt spænding på drengen, for nu er der faktisk 30 sekunder til at slå Tomarek. Kom nu, det må altså kun lade sig gøre det her. Så er det nu. Kom nu. 1, 2. Yes, ui, det er dejligt. Nej. Der røg chancerne. Ja, sammen med... Martin. Desværre. Det ser ikke godt ud. Nej, det gør det godt nok ikke. Jeg tror, at... men han giver ikke op, og det er dejligt at se. Han kan da i hvert fald prøve at slå Tomarek, vores norske amatørstriber. Jeg vil sige det sådan, hvis han ikke slår Tomarek, så bliver det rigtig pinligt. Nu gælder det bare om at få stoppet tiden. Og det gør den der. Sådan der. Han fik da slået den norske tosse Tomarek, og han får en forholdsvis dårlig andenplads. Der er ikke noget at være glad for. Men det er godt kæmpet alligevel, det der. Græder han? Han græder? Ej, han græder da ikke. Han er bare glad. Det blev til svensk sejr. Stort tillykke, Felix. Nederen, mand. Godt gået. Sådan skal det være. Det har altså igen været en rigtig skæg dag på Wipeout. Yes, det har været underholdning i topklasse. Vi ses næste gang. Party!
Næste gang er vi klar med endnu et stærkt dansk hold. Vi ses om en uge.